Her ser vi smagsprøveområdet, hvor man har mulighed for at prøvesmage et par af Bruxelles varianter. Når man skal brygge sin øl, starter man med at finde ud af, hvilken type man vil have, og derefter følger man den udleverede bryggevejledning. Her ses det, hvordan malten tappes, hvorefter malten bliver tilsat kedlen. Man finder ingredienserne og doserer dem i rigtig mængde. 2 uger senere kan man komme og hente sin færdigbruggede øl. Her får man tappet øllen i enten flasker eller dåser, hvorefter man kan sætte ølkapslerne på ens flasker. Så er det bare at nyde din dejlige, personlige øl fra Bruxelles.